For 4 år siden, der mødte jeg Søren og René. De kommer fra Jylland. De elskede det frie liv på landevejen. De var rigtige truckere. Lastbiler, det var simpelthen deres Vores venskab, det var jo med sus og dus. De ville ikke bytte de der lastbiler for en kvinde. Men sådan en dag, så mødte Søren sin Leila. Og pludselig var det slut med venskabet til René. Og den måde, det skete på, det synes jeg ikke rigtigt, man kan gøre jo. Nu er jeg på vej over for at se, om jeg kan klinge skårene. Første stop på vejen i min plan om at hjælpe Søren og René til at blive venner igen, ligger lidt uden for Fredericia. Da jeg mødte Søren første gang, der kørte han eksport i Sverige, og han elskede det frie liv på landevejen. Han var så bit af det, at han nægtede at bytte ud med tilværelsen med en kvinde. Nu har jeg prøvet på internet, og jeg har prøvet alverdens ting og sager. Nej. Det duer ikke? Nej, så lige snart de spørger, hvad laver du til daglig? Jeg kører lastbil. Gør noget i Danmark? Nej, jeg kører eksport på Sverige. Er det rigtigt? Ja. De ville helst have, at du kom hjem fra 7 til 4. Og det gider jeg ikke. Som sagt, det der det er mit et og alt. René derimod, han har et medfødt handicap, der gør, at han ikke kan få sådan en lastbilskort, ligesom Søren havde. Og det ville han jo utrolig gerne. Til gengæld så havde han næsten en lille firehjulstrækker, hans minitrucker, som han elskede overalt på jorden. Han kørte rundt i den hele tiden, og så kaldte han den Bianca. Nå, der har vi så vidunder. Ja. Hvad har du fået lavet ved den? Ja, der er kommet trinbræt og sådan noget på, og så med simekæringslygter på, og så har jeg lyskast på med lidt gøjlover og sådan en masse lygt og flashblink og det hele. Den ligner jo ikke en helt almindelig bil. Det er faktisk en lille lastbil. Ja. Når Søren og René, de ikke var på landevejen, eller når René han kørte med Søren på landevejen, sådan var det jo som regel, så var de meget ivrige radioamatører, og der var masser af snak over walkien. Ja, det var UZ 2RT. Hvor langt er du kommet op ad? Det var lige 2RT-mobil. Ja, det var der ikke lige, så skal jeg bare fra. Det var lige UZ 2RT-mobil på gummihjulet. Jo. Søren og René, de gik også tit i byen sammen. Når de skulle ud, så tog de Renés minitruck, og så kørte de ellers ned til Kolding by for eksempel, for at finde nogle damer. Ej, der kommer der noget guf igen, dog. Ja, for helvede. Men det var altså ikke lige let hver gang. Vi ser op på Svaleren, og så mangler vi nogle piger til at se og snakke med nogle unge damer. Det har du ikke 10 til, eller hvad? Men så en dag skete der noget. Hvad er det, du har ved siden af? Det er en kæreste. Søren fik en kæreste. Det gjorde René ikke. Og kort tid efter gik venskabet i stykker. Ikke rigtig, Lena. Du kommer det over fem eller andet, jeg. Men hvordan kan det være, at de bedste venner, som tidligere ikke kunne undvære hinanden for noget i verden, kunne komme så galt afsted? Og hvad skal der til for at få forholdet på ret køl igen? Det er det, jeg har tænkt mig at finde ud af. Det er 2 år siden, jeg sidst så Søren. Dengang var han lige blevet gift. Men livet som langturschauffør nægtede han at opgive. Så det er noget af en overraskelse at se, at han nu kører beton på en byggeplads. Og min sanden om Søren ikke er blevet 20 kilo lettere. Hvad er sådan der? Hvordan går det med dig? Stille og roligt. Hvad er det for et mudderhul, du arbejder i her? Ja, jeg har bare lige fyldt noget beton i de der form der. Jeg har noget restbeton. Fylder du beton i den? Ja. Hvad er du? Er du blevet betonchauffør? Ja. Hvad så med lastbilen? Den store lastbil ud på landevejen og alt det der? Nej, det er ikke mig mere. Det gider jeg ikke. Sidst jeg så Søren, var han ellers ikke et øjeblik i tvivl om, hvad der betød allermest i hans liv. Min første hjem, det er lastbilen, som jeg siger. Ja. Det er. Er det? Ja, det er. Lastbilen, det er det vigtigste. Det er det vigtigste. Det er mit et og alt. Du er ikke. Hvorfor? Ikke med familien. Hvad med det frie liv? Ja, jeg er frit alligevel, selvom jeg har en kone derhjemme. Hvad går du og laver nu her? Jeg skal have sat en slisk på her. Det er alligevel utroligt, at han har opgivet det frie liv på landevejen. Det havde jeg altså ikke troet om ham, må jeg sige. Der var jo en gang, hvor du sov i lastbilen. Ja, men sådan er det ikke mere, efter jeg har fået kone. Det var da meget hyggeligt, det der med at sove i lastbilen, ikke? Men det bliver for trivielt til sidst. Det er det samme og det samme. Er det det? Ja. Her der sker nogle ting hele tiden. Hvad sker der her i forhold til? Du møder mange kunder. Du er altid ude ved kunderne, jo. Ja. Men så er den gang, du kørte på landevejen, der er din lastbil jo altid ren, og du er ikke sådan noget møgbeskidt arbejde, det her. Savner du ikke det lidt? Nej.
Ah, det kan jeg simpelthen ikke passe, Søren. Det er rigtigt, Kåre. Ah, du bilder mig noget ind nu. Søren kører stadig lastbil, men nu er det kun småture i Jylland, og hans øjesten, Scania-lastbilen, den er skiftet ud med en Mercedes. Åh, oh, der er langt ned. Nå, så du har GPS med? Ja, nu har jeg ikke kendt hernede i Fredericia. Nej, det er der ikke. Hvor er du kører hen? Jeg kører i Vejle nu. Ja, det er for skilt, du har heroppe. Det er Leila. Nå, du skal lige have hende med, hva'? Ja, jeg har hende med, som de ude kører. Er du så glad for hende stadigvæk? Ja da. Men så nogle gange, der kan vi godt have vores skænderier, som alle mulige andre ikke det par, ikke? Men, kan så, I godt det? Ja. Men så det er nu bedst, det går nu godt. Har du regnet med, at du skulle holde sammen med hende så længe, da du mødte hende der? Ja, det har jeg. For 3,5 år siden? 4 år siden næsten? Ja, det gør man jo altid. Jeg går, der drømmer man, at det skal vare så lang tid som muligt. Efter at have hørt, hvad der er sket siden sidst, så forsøger jeg at få samtalen over på det, jeg egentlig er kommet for. Ved du, hvad der er blevet af René? Hvad? Ved du, hvordan det går med René? Nej, jeg har ikke snakket med ham snart 2 år efter jeg er blevet... 2 år? Ja. Jeg havde godt nok hørt om det, at det var gået helt i stå. Ja, men det er nok på grund af min kone også. Hvorfor? Fordi René og Leila, de kendte jo hinanden lige så godt, som jeg kendte René. Og de havde jo meget sammen, de gik jo på noget kursusværk til radioamatører. Men jeg kunne godt mærke, det var et eller andet, at det kunne han ikke acceptere. Han kunne ikke acceptere, at du fandt Leila? Nej. Og det plappede han jo ud over radioen. Nå, 2 meter. Ja. Og så var det, jeg sagt, så gider jeg ikke have noget med ham at gøre. Noget om dig over radioen? Ja. Altså, han synes, det var for dårligt, at jeg begyndte at komme sammen med hende. Og jeg tror faktisk, det er ved at være her. Det er ikke sikkert, at han mente det så slemt, jo. Eller hvad? Hvordan her? Det er ikke sikkert, at han mente det så slemt. Har der været sådan et eller andet misundelse mellem jer, tror du? Jeg ved det ikke. Nej. Det kan da godt ske, du har ret i det. Ja, han er jo rigtig glad for sådan noget med store biler og sådan noget også. Ja, det er det. Selvom Søren virker lidt tilbageholden, så vil jeg indvie ham i min plan om at forsone de to gamle venner. Søren, hvad siger du til at møde René igen, hvis det var? Du kender godt det der rigtige venner, den der. Ja, ja. Det kunne være meget skægt, hvis... Altså... Det kan jeg da godt. Det kan du godt? Ja. Det vil du ikke være nervøs for? Nej. Det gik jo overraskende let. Spørgsmålet er så, om René er lige så åben for at møde Søren. Jeg kom lidt uden for Kolding, hvor René han har sat mig stævne. Mr. Minitrucker, som han kalder sig. Vi er ude på sådan et eller andet stort autoområde. Jeg ved faktisk ikke, hvad der skal ske rigtigt. Og hvor han er henne. Men det ligner i hvert fald et eller andet, der har noget med ham at gøre det der. Han er jo kendt som Mr. Minitruck. Før i tiden, der kørte han i sådan en blå. Den ser jo helt vild ud, den her. Har du set René herude? Nej, jeg tror, han er indenfor. Er han indenfor? Jeg har forklaret René i telefonen, at jeg vil snakke med ham. Og han sagde med det samme, at vi skulle mødes herude ved bilerne. Han virkede meget ivrig. Men lige nu, der kan jeg ikke finde ham. Han er ikke her. Jeg ved ikke, hvor han er henne. Og jeg er ret spændt på, om han overhovedet har lyst til at møde Søren igen. Fordi sidste gang, jeg mødte ham her for et par år siden, der var han simpelthen så eddikesur over et eller andet. Jeg kan ikke finde ud af, hvorfor. Og den måde, det skete på, det synes jeg ikke rigtigt, man kan gøre, jo. Men altså, de har fundet ud af det sammen, så lad dem. Hvad Søren? Bare med ham, jo. Hvad så er det her? Tak, Kåre. Hej. Long time no see. Ja, lige måde dig. Alt godt? Ja, det er som vi tager det. Hvad er det for noget monstrum? Er det det, du skulle vise mig? Ja, det er den nye monstrum. Åh. Det er den nye blære. Hvad med den gamle der? Hvad var der galt med den? Den er solgt. Mens Søren er blevet gift og har lagt det frie trokkerliv bag sig, så er René stadig alene og forsøger at leve som en trokker. Og jeg fornemmer, at han ikke har meget til overs for Sørens nye, mere rolige livsstil.
Har du fundet dig en kæreste? Nej, det er jeg sgu ikke tisse. Jeg vil hellere have en ny bil. Jeg er ikke tisse til det rækkerliv der med de kolde muler der. Det sagde Søren jo også, det der, han ville aldrig bytte den lastbil ud for en kæreste. Ja. Hvad var det, der skete? Ja, men han er jo både blevet gift og det hele, men jeg ved ikke, om han har fået Paris-unger, eller hvad fanden han har. Du har slet ikke hørt noget? Nej, jeg har slet ikke hørt noget. Det har jeg overhovedet ikke. Nej, det har jeg ikke. Var du ikke været interesseret i at ringe til ham? Nej, for vi snakker jo ikke sådan rigtig sammen. Jo. Altså, for min skyld ingen alarm. Hvis han vil et eller andet, så må han sgu ringe til mig. Du. Jeg gider sgu ikke, fordi jeg har fået en ny vennekreds og hele lortet der. Så, er det fordi, du er stolt? Ja. Jeg har rigtig god vennekreds og det der nu med chauffører og det hele. Vores gamle klub, den er jo startet op igen jo. Conroy Body. Truckers, ja, sige, du er ikke interesseret i at møde ham, eller hvad? Jeg er sgu ligeglad. Det er helt ærligt. Det er, jeg er kold i røven, fordi jeg ser bare mig selv. Men ved du hvad, jeg har faktisk været nede og besøge Søren jo. Hå? Og han har sagt ja til at møde dig igen. Hvad siger du til det? Det ved jeg fandme ikke rigtigt. Altså, vi er jo ikke sådan rigtigt på talefod der, men altså... Men hvad nu, hvis jeg kommer hjem til dig i morgen, så kan vi måske snakke om det. Det virker som om, at René føler sig lidt svigtet, og at hans stolthed er i vejen for en forsoning. Men i morgen, der vil jeg alligevel give det endnu et forsøg. Kan du hygge dig, 10-4? Okay, okay. 10-4, good buddy. Nå, René har så kørt hjem med sin store nye bil, og i mellemtiden der er jeg kommet til Horsens, hvor Søren han har fået et nyt sted at bo, kan jeg se. Goddag igen. Goddag igen. Du har da fået et nyt sted at bo? Ja, det har jeg. Ja. Hjem, før du boede du i sådan et højhus? Ja, jeg boede på 3. sal, eller vi boede på 3. sal. Nå, ja. Må jeg komme indenfor? Jo tak, det må du da. Hvad, Søren, goddag. Goddag. Jamen, er det Leila? Ja. Det kan da ikke passe. Jo, det er. Men det er ikke kun boligen, der er byttet ud. Søren og Leila har også fået en helt ny livsstil. Hvad er der sket med dig? Du har bare tabt nogle masse kilo. Du har da skrumpet noget så meget ind? Ja, omkring 60 kilo ind. 60 kilo? Ja. Jamen, det var da helt vildt. Det er. Nå, må vi komme indenfor? Ja. Det må I da. Ja, tak. Der er stadigvæk lastbiler på væggen. Ja, det kommer vi ikke ud om. Det gør I ikke? Nej. Hvordan kan det være? Altså, han vil jo gerne have sin lastbilbælter op. Ja, han vil. Så det skal han også have lov til. Så hvordan er du blevet så tynd også? Er det også det der med maven? Ja. Eller hvad? Ja, det er. Hvad har I gennemgået? Altså, jeg har fået en gastrisk bypass. Altså, det er jo, man snører mavesækken sammen. Ja. Og så kan man ikke spise så meget. Nej, det kan man ikke. Jeg har jo lige mødt René nede i Kolding. Ja. Og set hans nye bil. Han har fået en kæmpe monster. Har han fået en ny bil? Kæmpe monster. Nå. Oh. Altså sådan en med horn og alt muligt, og store skorsting, der stikker op og sådan noget. Og I skal næsten se det selv. Jeg sagde, at du vil godt møde ham, ikke? Og så trækker han sådan lidt på det, men altså, nu skal jeg op til ham i morgen. Ja. Du er frisk på det stadigvæk. Ja, det er jeg. Og tager du med også, hvis det er? Ja. Krydser fingre for, at det alligevel lykkes. Ja. Nu prøver jeg i hvert fald at tage tilbage til ham, så må vi se, om jeg kan få ham overtalt. Ja. Ikke? Det er jeg meget spændt på. Altså, jeg håber det. Altså, jeg vil ikke stå i vejen for dem, hvis de skal have noget venskab. Hvis han stadigvæk er forelsket i mig. Men altså, så føler han jo nok også, at hans bedste kammerat har taget hans livs kærlighed over. Donet. Hvis det lykkedes, er det første gang i flere år, de to ses igen. Når bilen er der her, ved om han er stået op. Hvad pokker? Mette og Lone. Ja, før der hed bilen altså Bianca. Jeg ved ikke, om der er kommet nye kvinder ind i Renés liv. Han bor hernede nummer 13, som han altid har gjort. Hej, Kåre! Hvad så? Tilføj, good buddy! jeg så lige det nye bil deroppe. Der står nye navn. Der står, hvad er det, der står Mette og Lone deroppe? Hvad er det for noget? Jamen altså, når man får en ny bil, så skal der også nye navn til. Hvad er der blevet Bianca? Renés gamle bil hed Bianca, opkaldt efter en kær veninde, der desværre døde. Det var en pige, jeg kendte over fra Sjælland af. Hun ikke eksisterer mere. Nå? Hvad skete der med hende? Det var noget med noget trafikuheld. Hun blev dræbt eller sådan noget. Nå. Har jeg hørt noget om det, så har jeg bare de minderne tilbage. Ja. Men du havde kendt godt? Ja. Du var faktisk forelsket, ikke? Ja. Hvad fanden, så må man bare ud og finde noget nyt. Jamen, hvem er Mette og Lone?
Ja, bare nogle veninder, jeg har, som de sætter spor med ham. De må sætte, om de kunne få deres navn på den nye bil, så siger jeg selvfølgelig det. Der skal jo noget nyt til, når man får en ny bil. Ja, det er klart. Er det noget du har? Det er ikke noget seriøst? Ja, det er bare nogle søge veninder, jeg har, som jeg altid har haft. Jo. Så jeg gider ikke det der første række liv der med tøseren, som jeg altid har sagt. Ja, det passer jo ikke. Du vil gerne have en kvinde, det ved jeg. Du er fuld af fint. Hvad så, Kåre? Hvad har du lyst til at få at drikke? En øl eller en sodavand? En øl, det er nok lidt tidligt alligevel. Ej, ikke for os, der er vant til, så er det jo ikke så tidligt. Det er en formiddagsbajer, det sker jo ikke noget ved. Nej, det er sandt sodavand. Jamen, så tager vi da bare en sodavand. Det tror jeg meget godt. Alt ligner jo sig selv her. Jamen, der er sgu ikke noget rigtigt at lave om, for nu har jeg snart boet ude i 12 år. Har du det? Jeg har allerede boet ude i 12 år. Her i sommer, så har jeg boet ude i 12 år, ja. Du har stadig masser af lastbiler på væggen. Jamen, det er jo mit rækkeliv, jo. Det er jo det. Imens hjemme hos Søren i Horsens, er der kommet gang i trokkerradioerne. Interessen for radioer var noget, som René og Søren havde til fælles tidligere. Men nu er det Leila, der er Sørens nye radiomarker. Jamen, det går da rigtig godt, og det er da også dejligt, at Søren han kommer hjem hver dag nu, at han ikke kører langfart mere. Ja, ja, så er vi, ja, ja, ja. Ja, det er behageligt nu, så det er da dejligt, at have ham hjemme nu. Selvom Søren er glad for sit nye liv, så kan stunder som den her bringe minder frem. Søren snakker meget om René. Ja, han gør også det der med, at han vil gerne være venner med René, og også det der med, at sådan han kan se Renés nye bil. Altså, det har René jo snakket meget om, altså, at han skulle have en ny bil, så. Og den er Søren jo også spændt på at se, om hvad det er for en bil, han har fået. Vores venskab, det var jo med sus og dus, og jeg kom jo meget derned til René på det tidspunkt. Altså, jeg var næsten ned hver weekend, når jeg var hjemme. For eksempel med hans bil. Jeg var den eneste af hans vennekreds. Jeg fik ikke lov til at køre hans bil. Det var bare min bedste ven. Det irriterer mig, der, og han er meget ked af det, at de ikke snakker mere sammen, som de gør. Så det går mig ham på os, og det går mig meget på, at som jeg har sagt sammen, jamen altså snak med ham, men altså hvis René ikke vil, så er det jo hans beslutning. Jeg har forsøgt flere gange og bruge kontakt med René, men det var lige den René, han, efter jeg er blevet gift med Leila. Han ville ikke lige helt acceptere, at jeg er gift med Leila, jeg er sammen med Leila. Det ville han ikke acceptere, men det bliver han jo nødt til. Leila og René kendte hinanden et stykke tid, før Søren kom ind i billedet. De mødtes på et kursus for radioamatører. Og René har fortalt mig, at han faktisk rigtig godt kunne lide Leila. Så måske er René i virkeligheden lidt sur på Søren, fordi han tog Leila lige for næsen af ham. Han sagde til mig, inden jeg begyndte at komme sammen med Søren, at jeg måtte godt flytte næsen af ham, hvis det var. Og som jeg sagde, at det kunne jeg ikke tænke mig. Altså jeg, han er en kammerat for mig, og det er det. Jeg har jo forsøgt mange gange på at få det gjorde han godt igen, men altså, det er ligesom René, han ikke vil være med til det. Men altså, det er jo så klart, hvis René, han stadigvæk holder af mig, ikke? Så er det jo klart, altså, så vil han jo heller ikke. Hvis han stadigvæk er forelsket i mig, jamen altså, så føler han jo nok også, at hans bedste kammerat har taget hans livs kærlighed, ikke? Det der konvojklubben, hvad er det for noget, René? Jamen, det er jo for danske chauffører og sådan noget der. I Vonsild hos René er det, som om vi kredser om den varme grød. Spørgsmålet om René vil møde Søren igen, bliver behændigt undviget. Og nu vil René i stedet for at vise mig noget, som betyder meget for ham. Det er et tv-program fra 1979 om livet som lastbilschauffør. Konvoj Body Truck Club. En klub, hvor alle har et til fælles, nemlig deres walkie-talkies. Via dem kan de tale sammen, og det sker helt i deres eget sprog. Faktisk har de en ordbog, som er trykt her i deres klubblad. Og deri står for eksempel, at smoky betyder politi,
Blommeise, det er en politibil med blink. Og den gravide rulleskøjte, den møder de om lidt, det er en folkevogn. Ja. Er det noget, du sidder og kigger på? Ja. Det er sådan for at myrekryb i nosserne, mand, når man ser det. Jeg kunne selv tænke på det der rækker liv. Hvad laver han ham der? Ja, han kører ind, han kører op foran ham og bremser ham ned. Det er nogle knolde sparker. Ja, fordi... Han kan da nok køre det hjemme. Hvad betyder det, at de får en 10-6'er på ham? Jamen, det kan jeg sgu ikke lige huske, men altså, det er bedre, du snakker med nogle af de gamle. Han altså. Får en på hovedet, eller hvad? Nej, det kan sgu godt, det tager jeg ikke sige. Hvorfor er det ikke så godt? Det er hans marshal. Nej, kraftedeme, du får det. Se nu, den får pulle fra lige i rulleskøj, men nu ligger den jo særk og hyge med hele lortet død, mand. Det er nu der, mand, den civilist. Føler du lidt, at du er lastbilchauffør, når du sidder den, eller hvad? Ja. Gør du det? Ja. Altså, det er mit liv. Altså, det er mit rækkerliv. Altså, det har det været alt 10 år, den tid, jeg gik i skole der, for jeg kan huske, da jeg så det der i landet rundt der med præsidenten og sådan noget der, at jeg sagde jo til mor, når jeg bliver gammel, så skal jeg fandme bare ud og køre bil. På landvejen? Ja. Hvorfor betød det så meget for dig, det der? Eller gør stadigvæk? I øjeblikket aktionerer lastvognschaufførerne ved den dansk-tyske grænseovergang. Det er fordi, jeg må ikke selv få det store kørekort. Ja. Det gør stadig godt. Ja. Hvad var det? Var det den store drøm, og er det stadigvæk det? Ja. Det er det? Ja. Fordi jeg mener, de tager jo fandme muligt herfra en, ikke også? Og så bare fordi man ikke lige går ordentligt på sine ben. Og i dag, der ved jeg, at du kan få med lastbiler, ikke? Og du kan få med automatgear, ikke? Men det er bare den måde, som de har lavet det på inde i regeringen og pisse papir, ikke også? Men du skal også ud af en af benene. Jamen, det er sgu lige meget, fordi jeg kan sgu godt kravle ud af en af dem. For der bruger jeg sgu mine ben, som du skal. Så... Hvad er det, der er så fantastisk, René? Du er dig selv. Du kører og passer dig selv, og så laver et stykke arbejde og sådan noget, ikke også? De laver jo et stykke arbejde, de tjener nogle penge hjem til os, jo. Ikke? Og det er sådan en rækkerliv, jeg gerne vil have, jo. For jeg gider ikke at sætte endnu en fabrik. Jeg føler mig fandme ikke hjemme på et sted. Det gør jeg bare ikke. Hvordan tror du, det ville have været, hvis du havde ligget på landevejen på den måde? Jamen, det havde været på samme måde. Altså, måske du ikke har haft nogen kæreste eller kone eller sådan noget, for du er aldrig hjemme. Hvad nu, hvis du har haft den kæreste? Jamen, så må hun jo indfinde sig med, jo. Og hvis hun ikke kunne det, så er det bare goodbye, rut, ikke? Ud af døren, eller? Smut, rut, brut, brut, ikke? Fordi jeg vil det der. Men inderst inde, drømmer du ikke også om det? Dybest sinds, du skulle mærke helt efter. Nej, ikke helt ind. Jo, hvis der kommer hvis den der rigtige. Kom den rigtige. Den rigtige tøs, der kommer ind i døren der. Så, og var sød og... Ja. Vi var sammen med dig og... Ja, jamen, altså... Det... Nej, jeg vil hellere leve det rækkerliv, der er i stedet for. Du er dig selv. Jo, hvis jeg kunne finde en tøs, der er i stedet for kørekort. Så har jeg sagt ja. Det er tydeligt, at Renés store drøm er at køre lastbil. Det er noget, der kan få følelserne op i ham. Søren derimod har prøvet trokkerlivet. Han er blevet familiemenneske, og er nu på vej over for at besøge sin mor, Vika. Det er en kvinde, som bestemt ikke er vild med tanken om, at René og Søren skal blive gode venner igen. Jeg har ikke sovet med det, eller? Ja. Værsgo. Tak. Skal vi lige lege lidt først? Jeg synes ikke, det var et godt selskab for Søren, fordi at jeg er ikke fanatisk, men jeg bryder mig ikke om alt spiritus. Så, og jeg tror også, det var derfor, det stoppede noget meget. Det har jeg også selv været inde på, ja. Selv. Men, og lige standet, han kunne slet ikke tåle Leila komme ind i billedet, jo. Nej. Så var det han jo helt tosset. Men det var nok også, fordi han selv gerne ville have haft mig. Nu. Ja, jo, men det hjælper jo ikke noget. Nej, det gør det jo. Det duer jo ikke, vel? Nej, men nu må jeg se, altså... De der andre, der har sagt, han...
Han har brændt så meget. Det er jeg nu spændt på. Vi skal jo ned og møde ham, ja. Prøv guldsand, siger vi. Skål. Det der med Søren, der, jeg kan simpelthen ikke forstå, hvad pokker der er sket med jer to, fordi I, det gik jo simpelthen så godt, da jeg besøgte jer dengang. Ja, alt var jeg ved, I var på tur, og... Jeg ved ikke sådan rigtigt, hvad fanden der er gået galt, så når jeg sagde, at jeg gider sgu ikke beskæftige mig, før jeg kom lige nogle andre nye vennekredser. Altså, du ved jo godt, hvad der gik galt. Ja, jamen det var nok, fordi jeg nægtede at køre op til hans bryllup og sådan noget, hvis det var dårligt vejr og sådan noget. Du nægtede at køre til hans bryllup? Ja, så hvis det var dårligt vejr, så ville jeg ikke ud og køre, fordi hvis der faldt islag, jeg kan ikke selv stå fast jo. Og det må folk skulle respektere, men det... Men havde du ikke gode dæk på den bil? Jo, jo. Men det er, når jeg skal op til bilen, hvis den ligger i islag, jo. Nå, så går jeg også, op. Ja, så går du røv og albuer. Ja, ja, så har jeg sgu ikke meget lyst til at køre. Men det kan da ikke kun være det, René. Der må da være noget andet, altså. Nej, det er jeg sgu ikke. Jeg tror ikke på det. Jeg tror ikke på dig. Jamen, det er det ikke. Fordi altså, jeg er sgu ligeglad, altså, at han blev gift og det der. Det er sgu ikke mig, det der, at blive gift til det der. Jeg har sgu ikke noget imod at have en kæreste, som jeg altid har sagt, det gør. Så, men jeg giver sgu ikke, når det, som jeg siger, det offentlige, de blander sig, de snager for meget. Så gider jeg sgu ikke. Leila, hun siger jo, at du måske var lidt jaloux. Nej. Det, det siger altså, hun. Jamen, så lad hende da sige. Hun må da sige, hvad hun vil. Det kan ikke bringe mit pis i kog. Har du tænkt over det, vi snakkede om, at møde ham igen? Jamen altså, for min skyld, ingen alarm. Jeg har sgu ikke noget imod at møde Søren. Det har du ikke? Nej, det gør sgu ikke mig noget. Det er bare, hvad han selv siger jo. Okay, du var sådan lidt, jeg synes, du var lidt tøvende i går, altså. Endelig er det på plads. Søren og René skal mødes igen. Og hvorfor ikke gøre det på et sted, som de begge to kender som deres egen bukselomme? DTC-centret uden for Vejle holder julefest. Det er en begivenhed, hvor de to i den grad har haft nogle hyggelige stunder. Men kan du huske, at du var dernede, da du kom dernede med Søren? Ja, ja, det kan jeg sagtens. Var han din bedste ven på det tidspunkt? Ja, men så vi havde det sgu fint nok, jo ikke om noget. Så jeg ved ikke, hvad der er gået galt. Det skåler vi på. Ja, men det, vi må håbe, det kommer til at lykkes. Skål. Røv og guldsand. Vil du godt lade være med det? Så er noget at sige sådan noget. De to gamle trokkervenner, Søren og René, de er blevet uvenner. René, hvad skal der til, for at I kan blive gode venner igen? Jamen, det ved jeg sgu ikke nok. En undskyldning eller sådan noget, jo. Det mener du? Er det nok? Ja, det må vi jo håbe, jo. Okay, dog. Tæn for at gå en body. Det er godt. Snart svinet. Så sætter vi kurs mod trokkernes egen julefest på DTC-centret, hvor Søren og René tidligere har hygget sig sammen, og derfor perfekt til en mulig forsoning. Søren og Leila er også på vej. Sådan. Hvad skal han sige undskyld for? Ja, fordi han skæver sig og sådan, og har skabt sig helt vildt jo. Dengang de skulle gifte sig sådan noget, der er jo også, fordi de siger, at jeg skulle have sagt noget på radio, men det har jeg altså bare ikke. Men du må jo have sagt et eller andet i den radio der. Ja, men det er jo fandme, Kåre, skal være helt ærlig. Det er jo så lang tid siden nu, så det kan jeg fandme ikke bryde mit hoved med at det huske, mand. Det passer, at du godt huske. Nej, kan jeg satme ikke. Du, jeg har sgu andet at tænke på, end at tænke på de der fjolser der. Det kan være, han forventer, at du giver ham en undskyldning. Jamen, altså, for min skyld ingen alarm, altså, så må vi jo give hinanden en ordentlig håndtryk, og så er den ski skulle slå, så må vi jo bare glemme det. Det vil du godt være med, så? Ja, fandme ja. Altså, hvis Søren vil være med til det også, så må vi jo se, hvad der sker, jo. Så er vi jo simpelthen på DTC-centrets gamle chaufførområde, er det ikke rigtigt? Jo. Det bliver spændende at se, om alt går, som det skal. Ja, men det må vi jo se. Hvordan er det at være tilbage igen? Jamen, jeg har det sgu fint nok med at komme her. Har du det? Ja. Det har jeg sgu.
Det er lang tid siden, du har set Søren. Kom. Hej. Nå, hvad sidder I? Ja. Jeg er derude og køre en tur i Renés bil. Jeg glæder mig til at se en. Det sker jeg ikke. Hva? Skal jeg ikke ud og prøve at køre en? Nej, får du ikke lov til. Der er ingen plager på den endnu. Er der ikke plager? Nej, der er kun prøvet plager på den. Har du ikke fået almindelige plager på den? Nej, jeg er ikke færdig endnu jo. Tag det af den der grimme hat af. Nej, det er fuldstændig med nise. Hvad så? Er du begyndt at blive skaldet som sådan, ja? Det er da fordi, du ligger og gnier på hele natten. Det bliver lidt hurtigt skaldet. Nå ja. Drikker du stadigvæk lige så mange bajer, som du altid har gjort? Det er jeg sgu ikke vokset fra. Du skal snakke noget højere, vel? Jeg siger, det er jeg ikke vokset fra endnu. Nå. Så er det ved det gamle, det er godt nok, sådan set. Ja. Er det hvad? Hvor lang tid siden, I har set hinanden? Sidst vi så hinanden, det var der i Jægerskov. Ja, i foråret, ja. Til forårsmarked i Jægerskov. Men I har ikke snakket sammen? Nej. Hvordan kan det være, egentlig? Hvor er det? Det ved jeg ikke. Ved du det? Nej, jeg giver heller ikke at snakke om det. Jeg synes bare, det er en sag, vi skal glemme hurtigt. Jo, nu må du lægge kortene på bordet, René. Nej. Jo, vi skal have det afgjort i dag. Altså, jeg vil også gerne vide, hvorfor vi ikke snakker sammen. Altså, det er da også underligt for mig. Det kom sig af. Du er ballade på radioen, så gad jeg fandme ikke mere. Jeg ved fra mine forældre, at de har lyttet med på radioen. De har sagt, at det er dig, der har startet det hele. Men må jeg lige spørge om en ting? Hvad blev der egentlig sagt på den radio der? Ja, det ved jeg sagt. Det ved jeg, René. Du har sagt noget forfærdeligt. Det kan være, det slet ikke er noget, der betyder noget. Jamen, jeg fik det jo at vide, at René han var sur over, at jeg var gået fra min ekskæreste, og det kunne jeg ikke tillade mig. For jeg var blind. Jamen, det har jeg også sagt. Det er rigtigt, det sagde jeg. Og du sagde, at din kanon brændert, har jeg fået at vide. Okay. Nå. Vil du godt lade være med det? Så er det noget at sige sådan noget. Det kommer ikke alle mulige ved. De kan selv finde ud af det. Altså, det er jo min beslutning, René, ikke også? Jo. Du må sgu give mig ret i, at du har sgu lavet nogle ting i din brænder der. Så vi har nok ikke været lige ved at... Vi har været lidt lige gode om dig. Ja, altså også det der om... Altså... Jeg fornemmer ligesom, at René prøver at give dig en undskyldning, altså, mellem linjerne. Hvad siger du, Søren? Eller hvad vil du have, han skal gøre? Skal nok passe lidt på med de øl. Og lade være med. Jamen, det kan du ikke. Det kan du ikke lade ham sige. Det du kan sgu ikke lave mit liv om. Jeg drikker ikke øl mere. Du får mig ikke tæt. Nå. Vi har fået en operation. Nå. Han har fået den samme operation som mig. Men altså, René han trænger ikke til en operation. Nej. Altså, han skal ikke tabe sig. Han skal bare have en dag. Vi kan ikke alle sammen få sådan en operation. Nej, men jeg kan ikke tåle. Jeg vil lige så fortælle René, hvad der er sket. Nå, altså, det er jo fint nok, at du siger det sådan. Jeg tror stadigvæk, at vi kunne godt lige få en creme som... Det kan jeg ikke. Hvis jeg drikker en øl, så er det lige, at jeg drog en 10 øl. Ja. Men det duer jo ikke. Nej. Men prøv lige her. Hvad skal der en til, for at I kan blive gode venner igen? At vi skal bare have renset ud over det hele. Det tror jeg også. Er der mere, der skal renses ud her? Nej, det synes jeg ikke. Nu synes jeg nu, vi skulle få snakket om det. Så. Kan du så ikke lukke den nu? Jo, og komme videre. Godt for min skyld. Godt for min skyld. Okay, da. Så må du også gøre til Leila. Det er jo lidt der, med serien startede, det var jo. Dengang. Hvad betyder det så? Ja, så den sag, så er den glemt. Ja. På motoren? Ej, den ser nævner. Nævner. Og oplagt udstødende? Jamen, de virker sgu. Virker de? Ja, okay. Det gør så. De virker sgu. Og så har du prøvet at køre med så? Ikke nu. Det går jo lige at vente på, at jeg står på her. Det ser ud som lidt ud, som om de er lidt glade for hinanden. Ja, det var. Han har ikke snakket om anden i René, om René de sidste 2-3 år. Har han ikke det? Nej. Altså, så sent som her i foråret, sagde han til mig, jamen han håbede på, at de snart kunne blive gode venner. Det er utroligt, at fjernsyn skal komme forbi, for at det kan lykkes, hva'? Ja, det synes jeg også. Du har stadigvæk din flaskeblink på. Ja. Hvad er det godt ved, du roteblink? Det er et pille af, ikke, at jeg kan bruge med. Se, når jeg hopper ind over en anden side, hvis du skal ind og se dyr. Ja, gud skal jeg så. Okay. Jeg kan man sgu bare se. Det er min livs bil, der var. Jeg er bare lige ved at lade op, fordi jeg har fået den her i, så han... Ej! Så det er det jo kommet ind. Hvor er de store, hånd? De store? Ja. Ja. Så der er spæk på. Er det ikke ulovligt, jeg har på? Nej, det er det ikke. Ja.
Og på samme måde spørger jeg dig, Søren Christensen, om du vil have Leila de Clavel Nielsen til ægtefælle. Ja. Åh, ja. Ej, hvor fint. Og det sidder, som den skal? Ja, ja. Det gør den. Jeg er træt, at du ikke kunne komme med til vores bryllup. Jo, det ville du jo ikke. Nej, men altså, det var på Søren, det var på grund af alt det belag, jo. Så det er jo ikke sådan, det er jo. Men det gik jo godt, tror jeg. Gjorde det ikke det? Jo. Ja. Jeg var jo en hage med, at vi skulle giftes dengang. Ja, når hvad siger du? Det var jo en, noget med, at vi skulle jo være gift, før vi kom i behandling for fertilitetsbehandling. Barnløs. Nå for helvede. Ja. Ja, ja. Det var derfor, vi gjorde det. Ja, ja. Altså, er det kondicioniner? Ja, men det er sgu det hele nu. Ja. Mangler bare sådan en lækker dulle til at lægge om i køjen. Det kan jeg ikke hjælpe dig med. Nej, men det skal du sgu heller ikke. Jeg har sgu nok af dem i køjen. Og nu må du lige have fået dig en fast en. Nej, det gider jeg ikke sådan, for jeg er næsten aldrig hjemme for helvede. Hun vil ikke finde sig af det pis. Hvad fanden ligger du og laver? Jamen, jeg ligger og kører hele tiden. Jeg har jo noget arbejde, men nu er jeg sygemeldt jo. Jeg har noget arbejde, hvor jeg ligger og kører post hver dag, jo. Nå. Så jeg er jo ikke ret meget hjemme, jo. Nå. Ja, jeg sgu ikke. Okay. Kan du finde en god pige til ham? Det må du da kunne. Jo, jeg kan prøve at kigge og se at hjælpe ham. Og se, om jeg kan finde noget til ham. Men så er det jo det, om han vil have det. Ja, det er rigtigt. Så kan det være, der kunne komme noget ro. Ja. Nu må jeg bare sørge for, at du får noget kørmænd, som kunne tjene nogle penge. Ja, men jeg skal lige have en at operere os først, jo. Ja. Prøv at se. Ja, du har fire på deroppe. Hvad synes du? Er det ikke flot dyr, jeg har fået? Jo, helt sikkert. Og så er bilen, den har fået nyt navn, sådan. Hvad så? Det er Mette og Lone. Nå, hvorfor det? Fordi der er fire der også, så har du lyst til at have fire piger. Åh, ja. Okidok, Søren. Jeg synes, vi skal glemme det knæ, der. Ja. Det skal nok være med. Hvad er det? Er det gået over til min to? Kan du? Du må ikke se her en del. Nej, jeg er så synd for ham. Igen, nu er det dig, jeg også er meget med. Det kan du bare gøre. Ja. Det kan du bare gøre. Som man kan se, så kan rigtige venner ikke købes for penge. Søren og René, de har det godt med hinanden igen. Tak for jer. Kig på, om jeg måtte godt flytte ned til dig. Ja. Hvad snakker I om? Ja, han har det jo lige, hva'? Han har indrømt, at han er vild med mig. Kom så, læg kort med hende. Hvad? Er du vild med hende? Nej, jeg har bare sagt, jeg tror, det er sjovt, at jeg har sagt til Leila, at hun godt må flytte ned til mig i gamle dage. Ja, men det går jo ikke, for nu bor hun jo sammen med Søren. Jamen, du ved godt, som jeg plejer at sige, gifte kone, de slager.